Så er det igen blevet tid til lidt nyt fra mig på denne her YouTube-kanal, min strikkepodcast, Strik med Trillemor. Trillemor, det er mig, jeg hedder Charlotte, og jeg bor lidt nord for Aalborg i en lille by, der hedder Vodskov. På kanalen her, der handler det om garn og strik, og hvis du er tilbagevendende seer, så er det bare dejligt, at du har lyst til at kigge ind igen. Er du ny? Jamen, så håber jeg, at du vil hygge dig med at se med i, hvad der foregår på min strikkepinde og i min strikkekurv. Det, der kommer til at ske primært på den her kanal, det er, at jeg snakker om, ja, hvad jeg har på, hvad jeg strikker på, hvad jeg gerne vil strikke på. Alt sammen handler om min helt store passion, nemlig det her med at have noget mellem hænderne. Noget uldent gerne, eller i hvert fald nogle fibre, garn af forskellige slags. Jeg hækler også en lille smule, og det kommer jeg også til at snakke en lille bit smule om i dag, men det er ikke meget. Så sæt dig eventuelt godt til rette med dit strikketøj og hækletøj, eller hvad nu du bruger tid på, og så ja, kan du følge lidt med i, hvad det er, der rører sig her hos mig og i min fiberverden. Jeg vil starte med at fortælle om min Valentina-model, og derefter vil jeg fortælle lidt om, hvad der er sket siden sidst i forhold til det fiberrige, og både hvad jeg har fået færdig, og hvad jeg har på min pinde, og så også lidt om, hvad jeg gerne vil have på pindene her, i takt med, at foråret lige stille kravler ind på os. Jeg har også handlet en lille smule, og det kommer jeg også til at snakke en lille smule om til allersidst, tænker jeg. Jeg krydrer det lidt med en lille bummert, jeg har lavet. Den kommer også til jer på et tidspunkt i løbet af det her lille afsnit. Men ellers, så er dagens Valentina-model, og det skal jeg måske lige sige til dig, der ikke er vant til at se med her, at jeg er stor. Jeg har en stor forkærlighed for Valentinas Knits modeller. Hun er en designer bosat i Østrig, som laver primært svætre, som eller denne her med runde bærestykker og så nogle rigtig fine halskanter, der sådan er ja, lidt lace muslingeagtige. Jeg synes de er feminine og ja, det er sådan. Det er det, jeg synes er spændende at strikke, og derfor så vender jeg tilbage igen og igen. Jeg har testet mange af hendes modeller, og denne her er en af dem. Den er lavet i november 21, så den er et par år gammel efterhånden. Den hedder Lazy Eights Sweater, og det er inspireret af, at det ligner små 8-taller, nogle af de her små, der sidder i bærestykket. Jeg kan kravle lige lidt tættere på, sådan at det måske er lidt nemmere for dig at se det. Ja. Det er ikke en af dem, der er oversat til dansk, men den er lavet i silkemohair og et garn, der hedder Silky Single. Mohairen er fra Frydefuld. Da hun farvede, hun farver ikke garn længere, og der tror faktisk, jeg var heldig at købe det i forbindelse med, at hun solgte ud. Eller var det inden? Det kan jeg ikke huske. Det er også fuldstændig lige meget. Men det var i hvert fald sådan en meget, meget smuk rosa. Og så havde jeg et fed fra Walk Collection. Delicate Merino hed det. 600 meter på 100 gram. Ren merino. Og der havde jeg havde et fed, og jeg tænkte, det kunne jeg bruge op i bærestykket, fordi jeg synes, de her mønstre, de bliver finest, hvis ikke det bliver alt for mørkt. Man ser ikke så let mønstret, hvis der man vælger en farve, der er for mørk. Så jeg valgte simpelthen at få den lys i, men så kunne jeg ikke få en farve, der lignede, men jeg fandt så den lidt mørkere, som jeg har fadet over i, sådan, ja, pind for pind har jeg sådan skiftet sådan lidt mere og mere, og så er jeg endt over i at have den helt mørke, både på kroppen og på ærmerne.
Og så har jeg jo så igen i ribben, som er en lille smule speciel ved det, at den også har de her 8-talsmønstre. Der har jeg valgt igen at sætte den lyse til, sådan at jeg brugte rub og stub af den lyse garn, og også forneden, og sluttede så med en kant her nederst, bare ret riller, og så lukket af syet aflukning. Jeg tror, det er den, der hedder Outline Stitch Bind, ofte er blevet brugt hertil. Den mørke, den købte jeg på Etsy. Noget, der hedder Dawn Rosens Keller, altså Tornroses Keller, er det oversat fra tysk. Og det var fuldstændig samme kvalitet. Også en Merino Singles, der løber 600 meter på 100 gram. Jeg tænker, at der har været den samme leverandør til mange garnfarver igennem længere tid, og jeg tænker næsten, at det er der, den er købt hjem fra. Det er størrelse 4, jeg har lavet ud af 8 størrelser, og den er lavet på Pinton Haller 3. Originalt, der er den lavet i et sportweight garn, altså et, der løber 300 meter på 100 gram, og det er så derfor, jeg valgte at lave den sammen med en mohair. Garnet, der er brugt originalt, er fra den franske garnfarver, der hedder Tote Le Matin, og jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt, fordi jeg kan virkelig ikke finde noget fransk. Men jeg vil lige sætte et billede ind af Valentinas originale model, fordi den har et helt andet udtryk ved det, at den ikke er lavet med mohair i. Den er meget, meget smuk, synes jeg. Så det var min Valentina-model. Er der spørgsmål til den, så er du selvfølgelig velkommen til at skrive til mig, og så skal jeg svare så godt jeg kan. Udover at husere her på kanalen, så har jeg en Instagram-konto, hvor jeg hedder charlotte.wehrenberg. Jeg har også en Instagram, der hedder strik.med.trillemor. Den er ikke aktiv. Det er en, jeg sådan bruger i forbindelse med, hvis jeg laver noget her på kanalen. Giveaways, blandt andet lige nu, har jeg jo gang i Trillemor Samstrik. Ja, og den her er selvfølgelig ikke en del af den. Jeg har lavet en anden model, der er en del af den, men er tilbage til. Men Samstrikken, den er jo i gang og løber nu. Og jeg synes, det er så dejligt at se, hvor mange der er med. Det er helt fantastisk. Jeg kan se, at der er rigtig mange af jer derude, der strikker med på Valentinas modeller, og jeg glæder mig simpelthen til at se, hvad I får af pindene. Og jeg kan også se, at der er nogen af jer, der virkelig har lagt jer i selen, og er flittige og har allerede i gang måske i nummer 2 model. Det er helt fantastisk. Så jeg følger med, og jeg forsøger på at give likes, når jeg kan, og måske skrive en lille kommentar til jer, for jeg synes, det er så hyggeligt. Og nu jeg lige er ved at nævne Samstrikken, så løber den, du kan sagtens nå at være med, hvis ikke at du er i gang med en Valentina-model, jamen så kaster jeg over en af dem. Der står lidt inde på min profil, hvad det er, du skal, hvad kriterierne er. Altså man skal lave enten en t-shirt eller en sweater af Valentinasnit. Det må også gerne være en cardigan, jeg ved hun har nogle cardigans også, men i hvert fald en overdel. Og vi strikker sammen indtil... Jeg tror nok, at jeg sagde maj eller juni måned med. Nu bliver jeg lige i tvivl, men jeg tror faktisk, at jeg har sagt juni måned med. Så der er god tid, der er rigtig god tid. Og det, der er på højkant, det er en lækker projekttaske. Kan jeg lige vise jer? Jeg har så meget til at lægge på bordet i dag, jeg gerne vil vise jer. Så. Men det er den her, vi strikker, eller... Du har mulighed for at blive trukket ud til en projekttaske. Og så er der et sæt maskemarkører. Den her, den er fra Højbogård, hedder hun hende, der laver den her. Og så er der et sæt maskemarkører fra Markers & Pearls. Det er reklame, skal jeg lige sige venligst. Det er noget, der er givet til mig, som jeg har mulighed for at give videre til jer. Så. Det var, hvad der lige var, tror jeg, reklame for denne gang. Ja. Og så
Inden jeg sådan helt går videre fra Valentina-modellerne, så kan jeg fortælle, at jeg har været ved at teste en ny sommermodel. Jeg fortæller ikke så meget om den endnu, fordi det venter jeg med, indtil den er udgivet. Jeg tror ikke, det var så længe før, at den, før den bliver udgivet. Og jeg tror nok, at det bliver en af dem, der kommer på dansk. Den hedder Petal Rap Tea. Og den er i test lige nu. Så den vender jeg tilbage til med garn og så videre, når opskriften er udgivet. Men den er blevet færdig siden sidst jeg sendte. Det har været en test, jeg lige har brugt min vinterferie på at lave. Så er også siden jeg sendte sidst fået lavet min... jeg har fået lavet det her færdig. Jeg talte om det sidste gang, jeg lavede i 100% angora. Blødt, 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 lækkert lille Sophie-skarf. Det er det eneste, jeg har selv. Og jeg har virkelig brugt det meget i forhold til, hvad jeg havde troet, jeg ville. Det luner og er... Ja, jeg var ikke fan af de her små skarfs, men det tror jeg godt nok, at jeg er gået hen og blevet. Jeg kan se, at der er rigtig mange, der laver en masse andre rigtig fine skarfs, og jeg tænker, at jeg kommer til at lave nogle flere af dem. Så det her det er lavet i Angora Haze fra Rowan, og det bliver ikke produceret længere. Der var en, der var så sød at skrive til mig, fordi jeg snakkede lidt om det her Angora sidste gang, at der findes en farm på Mors, som laver Angora. Mors Angora hedder det faktisk, og jeg ved, hun har en YouTube-kanal, og jeg har også... kigge lidt med og høre, hvad hun fortæller, og jeg synes simpelthen, det er så spændende, og det er de smukkeste kaniner, hun har. Så jeg tror, at måske til sommer, hvis jeg kan overtale min mand til at køre en tur til Mors, så tror jeg, at jeg skal se, om ikke at det er muligt at få lov til at kigge forbi og sige hej, eller se de der kaniner der. Det ved jeg slet ikke, om det er muligt, og det kan også være, at hun er ude til et eller andet, hvor man har mulighed for at møde hende. Jeg synes i hvert fald, det er spændende. Lækkert blødt er det i hvert fald, og det har jeg så også fået færdig. Og sidste færdige projekt i denne omgang, det er mine februarstrømper. Det er sådan, at jeg i år har besluttet mig for at forsøge på at være med i strikkeudfordringen fra Lonely Sock Lady. Lonely Sock Lady, det er Lone, som laver selvstrikkende garn. Og jeg har så lavet valentinstrømper, fordi det var i februar måned. Og de er fra den bog. Jeg har den lige her. Det var egentlig min mening, at jeg ville finde den inden, men det er fra den her, der hedder Charming Colorwork Socks. Og jeg har vist lidt tidligere, at der er rigtig mange fine strømpemodeller deri. Jeg kan ikke engang huske, hvor mange der er, men der er mange. Jeg tror, der er 15-20 forskellige modeller. 25 forskellige strømper er der i den her. Og vældig, vældig fine. Og jeg valgte så at lave, jeg har modereret dem en lille smule, jeg har ikke så langt et skaft på. Og jeg har også valgt at lave lidt, jeg vil ikke have halve hjerter, så jeg har lavet hele hjerter. Og så er der måske nogen, der vil sige, jamen det der ikke stribet garn. Men det er faktisk sådan, at Lone hun lavede en shop update i januar. Var det ikke i januar? Jo, det var i januar, hvor hun lavede sådan nogle, hun kaldte gradienter, eller sådan noget i den retning. Så det er simpelthen den her lilla-ish. Den er sådan en grålilla brun, og den hedder Espresso Bean. Og den, det er måske en lille smule svært at se det, men den er faktisk stribet, så den løber fra en lys og så til en mellem og så en mørk. Og så har jeg valgt at sætte de rosa hjerter, de er fra Etienne, den der hedder Tårne Rose. Jeg fik i adventskalendergave her sidste år,
Så jeg synes, de er ret fine. Og nu har I set dem, så kan jeg godt begynde at bruge dem. Så jeg går og dimler lidt over, hvad for noget garn, jeg skal finde på til marts strømperne. Det er jeg ikke helt bestemt mig for endnu. Om jeg skal have noget med, jeg har nogle fede, der ligger med knald på farverne igen, af lånede striber. Jeg har også den her, den købte jeg i et 100 grams fed, fordi der ikke var flere af de der 50 grams sæt. Egentlig så er 50 gram rigeligt til strømper til mig, fordi jeg har sådan en lille fod, så jeg behøver ikke så stor, så meget garn til at strikke på strømper. Men jeg synes, farven var så smuk, at den ville jeg bare gerne have, og derfor så valgte jeg så at købe et 100 grams, så jeg har faktisk et helt 50 grams noget plus noget ekstra, fordi jeg jo ikke har brugt helt 50 gram til de her. Det er sådan, at i år der har Lone sagt, at man må gerne have lov til at bruge noget garn at supplere med til hendes striber, og det er jo så derfor, jeg har valgt at sætte den lyserøde ind her i. Det skal bare være minimum 50% af garnet, der er Lones, og helst mere. Og det er absolut ikke noget problem her. Så slet ikke, fordi jeg også har valgt at lave tog og rib og hæl i det stribede. Så ikke mere strømpestak. De er færdige og klar til brug. Ja. Så har jeg jo en masse på mine pinde. Og det har jeg altid. Og jeg har haft et projekt, som jeg har haft til at ligge rigtig længe. Jeg har strikket på det igennem. Jeg tror faktisk, det er ved at være et års tid siden, jeg startede på den. Og jeg har også vist jer den for noget tid siden, men nu har den sådan ligget lidt. Og faktisk har jeg taget den lidt op igen, fordi nu vil jeg faktisk gerne til at have den færdig. Men det er et kæmpe arbejde at strikke den, fordi den er lavet i to farver. Og det er sådan, at mønsterfarven på noget af modellen strikkes vrang. Så samtidig med, at du strikker med to farver, så strikker du også ret og vrang. Men det er denne her. Og den hedder Mimosa. Og er lavet af Vibeke Leighton. Og jeg har sat en lille projekt-progress fremskridtsmarkør, tror jeg vi kalder det på dansk. Gør vi ikke det? Progress keeper, men fremskridtsmarkør. Herfra, her var jeg sidst, jeg viste den. Og det er immer væk ved at være nogle måneder siden. Og der er jeg så kommet herned nu. Og jeg har lavet det stykke her, siden jeg havde den fremme her på kanalen sidst. Jeg mangler vel knap 10 cm, eller sådan noget, 8 cm, og så en kant, så er jeg færdig med selve bullen. Og så kommer der lige nogle ærmer, det er 3/4 ærmer, og det meste af ærmerne bliver ligesom den nederste her. Så den er lavet i indtrådet mohair fra Mohair by Canard. Det bliver virkelig lækker. Altså det her garn, det er så blødt, så blødt, så blødt. Den glæder mig til at få færdig. Faktisk så tænker jeg lidt, at den er jo lavet i entrådet, men ved det, at jeg strikker med to farver, så bliver den jo faktisk næsten dobbelt. Så jeg tror, at den bliver ret varm. Og det er måske også derfor, jeg sådan tænker, at jeg er ikke så travlt med at få den færdig, fordi jeg er bange for, at jeg ikke kommer til at bruge den igen før til efteråret. Men selvfølgelig kan det også være en del kolde dage stadigvæk i foråret, og nu hørte jeg lige rygter i går om, at de lover sne igen, sådan her i 1. marts, så ja. Og til det her projekt, der har jeg været rigtig, rigtig glad for min garnholder fra Trillegarn. Skulle måske også sige reklame, jeg fik lidt rabat, da jeg købte den, men den er jeg simpelthen så glad for. Så Helene, hvis du ser med her, altså den er lige i skabet. Jeg er så glad for den, så det er fedt. Virkelig, virkelig godt produkt, du har fået lavet der. Så. Yes. Det var Mimosa. Så har jeg også lavet lidt på mit Geogradient af Steven West, som jo var fra Mystery Knit Along i oktober måned. Dem har jeg lavet med på de sidste mange, mange år, de her Mystery Knit Along. Og jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for alle mine sjaler. Jeg bruger dem rigtig meget. Jeg har et til at ligge fast ude på arbejdet. Og jeg er sådan en, der om aftenen er sådan lidt kuldeskær, så pakker jeg mig som regel altid ind i sjal. Så alt efter hvad humør jeg er i, så vælger jeg lige hvad for et af de sjaler, jeg lige vil bruge. Jeg
er kommet dertil, hvor jeg er i gang med nummer to af de her vinger. Jeg synes, det er så spændende et mønster, han har lavet her, hvor man laver sådan nogle slip stitches, hvor man tager garnet løst af, og så har man snoren enten foran eller bag ved arbejdet. Altså retsiden er det foran arbejdet, så maskerne de kommer til sådan at ligge hen af her. Jeg synes, det er så genialt, og det er jo det, han kan. Altså han kan lave de mest geniale mønstre. Det er altid spændende at strikke med, for man lærer så mange nye teknikker, og det er jo næsten ligesom en workshop, man kan være på, hvor man har lært noget nyt for hver gang. Så jeg er så meget fan. Jeg strikker i garn fra fru Valborg, som jeg købte, da hun lukkede ned for sit garnfarveri. Og det var til svenske priser, og den svenske krone var ret lav, så jeg faktisk været rigtig, rigtig heldig med det garn her. Og det er lækker kvalitet. Der er noget af den mørke, det tror jeg, jeg har fortalt sidste gang, eller forrige gang, men den mørke er med jak, den er farvet på jak og silke og merino, og så er der de lyse, de tre lyse er med silke og merino og cashmere. Så de bor i min egen taske fra Højbogård, som jeg købte. Jeg er rigtig glad for. Jo. Så har jeg endnu et projekt på mine pinde, jeg vil vise jer. Og det bor i en af mine Knitwear by Marki tasker. Den har jeg efterhånden nogle stykker af. Jeg synes, det er nogle dejlige tasker, Malene hun laver. Så den er jeg glad for. Den her, den har jeg fået af hende faktisk. Så det er jo nok egentlig lidt reklame. Det var i forbindelse med samstrikken sidste år, hvor vi også strikkede Valentina-modeller. Der havde hun jo sat en af de her tasker på højkant, som en af jer har været heldig at vinde. Og så havde hun i pakken, der kom til mig, puttet en i, som jeg måtte få lov at få. Så det var sødt af hende. Men i den, der har jeg det her projekt. Og jeg er kommet et lille stykke, og som den kvikke ser bemærker, er det en sweater, der strikkes ned fra op. Det her er Lama fra By Killerik, og det holder jeg sammen med en alpaka silke blanding. Er det kun alpaka silke? Merino måske er der også lidt i. Ja, det er i hvert fald en lace med noget alpaka i. Og det er simpelthen for at opnå strikkefastheden til Jerikos Rose. Og Jerikos Rose, den har jeg valgt at starte op, fordi at jeg strikker med i Charlotte Horslevs besat af minier. Megalon kalder hun det. Og Jerikos Rose, det er, den er lavet faktisk til en adventskalender, jeg tror fra, var det 2022, af Misnit Pia Trans, der har lavet den, hvor der oppe her er et lille mønster af hver farve, hvor man simpelthen skulle være plads til alle 24 farver fra en adventskalender. Så min ladybug, jeg havde i julekalender, ikke adventskalender, julekalender, den kommer ind i den her. Og så er det min plan, fordi at jeg jo skal have strikkefastheden til at passe, at den helt tynde lace, den kommer med hele vejen. Og så er det så bare den her lama, der bliver skiftet ud, når nu jeg skal have farverne ind. Og i forhold til det, med de der farver der, der er jeg faktisk rigtig meget i tvivl om. Jeg er rigtig meget i tvivl om, hvad rækkefølge jeg skal sætte dem ind i. Jeg har faktisk lavet to forslag til en fade. En, hvor jeg sådan kører fra lys til mørk, og en, hvor jeg sådan kører lys over i mørk, og så over i lys igen. Jeg prøver lige at sætte begge billederne ind her. Og så kunne jeg faktisk godt tænke mig at få nogle tilbagemeldinger på,
Hvad tænker I? Hvad er pænest? Hvad skal jeg vælge? Jeg synes, det er så svært at vælge, hvilken rækkefølge jeg skal sætte farverne ind i. Og jeg kan heller ikke finde ud af, om jeg skal vælge, hvis det er den fra lys mod mørk, om jeg så skal have det lyse, der går op mod det mørke, så får det mørke op mod ansigtet, eller om jeg skal vælge at have det lyse og det mørke. Det, der er min erfaring, når man laver sådan noget, der fader, det er faktisk, at hvis man har det mørke for neden, så kan det godt komme til at se lidt tungt ud, faktisk, synes jeg. Jeg lavede på et tidspunkt sådan en So Faded sweater, eller sådan noget, tror jeg, det hedder. Det er Murray har lavet en der hedder So Faded. Og der, jeg synes ikke, når jeg kigger på billeder, så synes jeg ikke, det sådan er helt lige meget, om du kører fra lys mod mørk, eller fra mørk mod lys. Det giver noget for øjet, og derfor lavede jeg netop den udgave, eller prøvede at lægge nøglerne op, eller fedene op, sådan at jeg kører lys ind i mørk og ud i lys igen. Ja, men hvad synes du? Hvad hjælp mig lige lidt her. se, hvad der er mest stemning for til en ubeslutsom model som mig. Det kunne være fint, hvis du vil lige give mig det. Yes. Nå, og nu kan jeg så lige se, at jeg faktisk har skrevet ned, at den her helt tynde lace, det er 70% alpaka, 20% silke og så 10% kashmir. Så der var ingen merino i overhovedet, men jeg synes også, at den er meget, meget, meget blød. Den er virkelig lækker. Så, yes. Det var sådan lige det, jeg har valgt at vise den her gang, jeg har på strikkepindene. Men faktisk har jeg også noget på min hæklenål. Og den første ting, jamen det er ikke en hat. Det kan godt lige ligne en hat, men det er det faktisk ikke. Jeg hækler legetøj, og det gør jeg, fordi at jeg jo skal være farmor her til sommer. Og min svigerdatter, hun er en pige, som ikke er så glad for babystrik. Og det er hun meget ærlig omkring, og jeg tænker jo et eller andet sted, selvom at jeg er en glad strikker, der vil elske at få lov at strikke til mit kommende barnebarn, så respekterer jeg også, at det ikke er noget, hun er så pjatte med. Så det, jeg synes, det er dejligt, hun er ærlig omkring det, fordi det er jo lidt at strikke en hel masse, og så det ikke bliver brugt. Måske får jeg lov, når barnet bliver lidt ældre, det får vi se. Men foreløbig, så bliver der lavet en lille hæklet flodhest. Og jeg har lavet, der skal sættes de her, hvor jeg lige har fået hæftet enderne på de her fine fødder, der kommer på. Og en lille hale har jeg også fået lavet, der lige skal syes på her bagpå. Og så er jeg ved at hækle endnu en ring, og det bliver sådan en ring. Og hvor har jeg gjort af den? Jeg må have et lille billede. Ja, her. Lady Hippo. Denne her. Vi ved, at det bliver en lille pige, der kommer. Så jeg tænkte en lille flodhest med en lille nederdel. Og så er den lavet som sådan et ringspil, eller hvad vi nu skal kalde det. Jeg tror faktisk, jeg har et billede, hvor man kan se. Ja, det går godt det her. Kan man se lidt mere af den. Den bliver så fin. Og min svigerdatter er ikke så vild med lyserød, så vi har aftalt, at den får en lilla nederdel på. Så den er farmor i fuld sving med at få lavet. Der er god tid. Hun er halvvejs cirka, så jeg når det nok i god tid inden
inden hun kommer. Vores lille pige. Ja. Så der er aktivitet på mange fronter her. Lidt strikkerier, lidt hæklerier, og jeg nyder det, og jeg strikker jo hver eneste dag, eller hækler, eller hvad jeg nu lige gør, og det kan jeg slet ikke undvære. Så desværre så er det jo også sådan, at nogle gange, så går det galt med det strik der. Og jeg har lavet en bøf. Jeg har virkelig lavet en bøf. Jeg strikkede jo en sweater til min mand i julegave. Den blev ikke helt færdig til jul, så han fik noget garn pakket ind, og så manglede jeg lige at få strikket ærmerne. Det blev ved juledagene, og han var så glad for den her sweater, at han nærmest boede i den. Og jeg har vasket den forsigtigt et par gange, og sidst jeg skulle vaske den, så havde jeg simpelthen fået bildt mig selv ind, at jeg havde lavet den i Easycare fra Mayflower. Jeg tror, jeg snakker om, før jeg har sagt Easycare om det garn, og det er ikke Easycare. Men inde i mit hoved var det blevet til Easycare, og jeg ved, at Easycare, det kan godt lide at få nogle tæsk, så det skulle bare i vaskemaskinen og vaskes på almindelig program. Det skulle jeg ikke have gjort. Den kom ud, størrelse meget lille, fuldstændig stiv og filtet, og bare til ingen brug overhovedet. Han var virkelig ked af det, og jeg var grædefærdig. Det er så ærgerligt, for den var så lækker. Jeg havde lavet den i Merino Cotton, eller Merino Cut, tror jeg det hedder, fra Smuksak. Og farven her kan ikke fås længere, så jeg kan ikke bare lave en ny, i hvert fald ikke den farve. Men en ny, det bliver der lavet, fordi det er en dejlig model. Dustland Sweater er det fra Steven West, og den er så stiv, jeg kan nærmest ikke engang lægge den sammen. Jeg kan jo ikke engang give den her til et barn. Altså, den er simpelthen så stiv, at der er jo ikke nogen, der vil bryde sig om at få sådan en stiv sweater på. Så jeg er virkelig ærgerlig. Altså, det er jo til ingenting. Altså, først så havde jeg overvejet, om jeg skulle smide den i genbrug, men så tænkte jeg bare, ej, ved du hvad? Den er simpelthen så stiv, at jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen, der vil synes, den er behagelig at have på. Så hvis du har et godt forslag til, hvad man kan gøre med sådan noget, om det kan bruges til et eller andet, så må du da meget gerne skrive det. Jeg er godt nok ærgerlig over det. Men den bliver i hvert fald ikke til min mand igen. Han kommer aldrig til at bruge den. I stedet for, så bliver jeg jo nødt til at lave en ny til ham. Og der har jeg fundet på min hylde noget håndfarvet garn fra Jarni, hedder det. Det er noget tid siden, jeg købte det. Jeg har haft det til. Det har ligget mig ned rigtig længe i min garnsamling. Og jeg har tre fede. Tre fede er ikke nok, for det er fingering weight, så det er alt for tyndt. Og så tænker jeg, jeg skal have det strikket sammen med et eller andet, sådan at jeg kan få DK weight. Så jeg har simpelthen valgt at købe Heritage strømpegarn. Og jeg tænker, så har jeg købt tre fed, og så er jeg ved at regne på det. Og så har jeg faktisk opdaget, at det er nok ikke engang helt nok. Men jeg tror egentlig, at... Den skal jeg lige holde det op. Kan jeg gøre sådan her? Så kan man se det. Jeg tror, at de går godt sammen. De kommer til at blive strikket sammen i hvert fald. En tråd hver. Og så har jeg så fundet i gemmerne også faktisk et enkelt nøgle i samme tynde. Ikke samme kvalitet. Fordi det her det er Reloft Merino fra Smuksak. Men det er fuldstændig lige meget, fordi den løber det samme og samme tykkelse. Og selvom den lige er en tone mørkere, så kan den godt gå. Måske kan jeg gøre sådan her. Så det bliver kanterne. Den her, det bliver halskant og ribkanter. Fordi så har jeg nemlig nok. Så det bliver simpelthen tryllet om til en ny dustland til min kære mand. Fordi det er godt nok træls, at han skulle misse den. Eller at jeg skulle ødelægge den. Det er jo ja, ærgerligt. Faktisk så er det første gang nogensinde,
Og det kan, altså det, jeg har aldrig nogensinde før prøvet at filte noget, der ikke skulle filtes. Jeg har altid været meget forsigtig, når jeg vasker alt, hvad jeg strikker. Alle mine trøjer, de bliver vasket i hånden. Så slynger jeg dem ganske vist i maskinen med 800 omdrejninger, og så liggetørrer de. Og det har jeg gjort altid med både mohair og med uld og med silke. Det er altid den måde, jeg vasker min hånd, vask, eller hvad hedder det, hjemmestrikket, håndstrikket trøjer på. Og jeg har også erfaring for, nogle gange har jeg forsøgt det ved de der, hvad hedder de der, rigtig superwash-behandlede garner. Og det, der sker, det er, at de bliver simpelthen så lange. Og nogle af dem, de kan virkelig godt tåle at få nogle tæsk. Jeg har lavet flere bluser i EasyCare. De kan sagtens gå i vaskemaskinen. Så dem vasker ikke i hånden. Så jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg kunne... hvordan jeg lige pludselig kunne tænke, da jeg stod og sorterede vasketøj, den der, ind med den. Ja, jeg skænkede det ikke en tanke, før jeg tog den ud af maskinen. Tænkte bare, shit, øv, nu bander jeg også. Nå, men, der bliver lavet en ny til manden. Så håber jeg, at han bliver glad for den. Det bliver en lidt anden farve, men han er god. Han er god i farver, og han er glad for farver. Så tænkte, jeg måtte hellere sådan mere eller mindre bruge noget af det, jeg havde, så bare med et lille supplement til. Det kunne godt gå. Yes. Så, øv. Men det måtte jo ske. Altså det kan jo ikke nu. Jeg har strikket i hvad, 45 år eller noget, der ligner måske mere. Og det er aldrig sket før. Så en gang skal jo være den første, men man bliver godt nok ærgerlig. Det, ja. Nå. Fred være med det. Den bliver begravet her. Og så får jeg forhåbentlig strikket en ny til ham. Ja. Så har jeg fulgt med hos Flammende Pinde, og jeg har set hendes podcast, hvor hun besøger Yndling. Og jeg er vanvittigt fascineret af Katrine Hannibal. Jeg synes simpelthen, hun er så dygtig. Og de her toppe, hun kom frem på fra Rosamunde, silketoppe, dem har jeg i alle farver. Altså, jeg elsker dem, og de sidder godt, og de er behagelige at have på. Og ja, det har ikke så meget med strik at gøre. Men hun laver nogle fantastiske modeller, og hun kæler rigtig meget for detaljer og for pasform, og det kan jeg godt lide. Så jeg har forelsket mig i en af hendes toppe, og jeg tænker, at den kan godt gå med i forhold til at deltage i at være topberedt, som Henriette fra Strik og Sluder og Dorte fra Lige en omgang mere. De har en samstrik, der starter her til marts, og den top, jeg gerne vil lave, den hedder Rikke. Rikke top, tror jeg egentlig bare, den hedder. Jeg sætter lige et billede ind af den. Og jeg har bestilt garn hos Yndling. Og der har jeg fået denne her. Den hedder Bolsena. Den er ikke helt, som jeg troede, den ville være. Skærmen, den er meget misvisende i forhold til, hvad jeg oplever andre steder. Men jeg kan egentlig godt lide den. Jeg ved bare ikke, hvor meget den klæder mig. Men som en sommertop, og når man måske er heldig at få en lille smule farve, så kan det da godt være, at den bliver meget god. Og ellers, uanset hvad, så kan den bruges som en undertrøje om vinteren, eller ind under en skjorte, eller et eller andet. Så jeg har godt nok, jeg går med den. Og jeg har valgt at lave den i deres, det er super fine merino, og så 90% og så 10% kashmir. Så det bliver et af mine lod i puljen til at være topberedt. Ja. Så det er sådan lige, hvad jeg har gang i, og hvad jeg drømmer om at få på pinden. Og
Jeg har jo masser af andre ting, jeg gerne vil have på mine pinde, men tror jeg egentlig ikke, at jeg lige vil vise mere af det lige nu, fordi det kommer hen ad vejen. Det er heller ikke sikkert, at det bliver i den her rækkefølge, jeg kommer i gang med det. Det altså jo i gang og i gang. Altså, jeg skal have lavet den til min mand, og jeg skal have lavet toppen her. Men nogle gange, du ved, så kommer der lige noget ind fra venstre, som jeg synes bliver mere spændende, eller som jeg har mere lyst til, eller som jeg siger ja til. Og lige nu, der har jeg lovet at teste en mere Valentina-model. Hun har lige indkaldt til test i dag til en cardigan, lavet i Peer Gynt garn. Og jeg synes jo, det er oplagt, når det er et garn, som forhandles her i Danmark, at ja, så vil jeg selvfølgelig gerne teste den i det originale garn, så jeg har bestilt Peer Gynt garn. Håber jeg bare, det kommer hjem, fordi det vist nok er i restordre, så jeg krydser simpelthen alt, hvad jeg kan. Og så den ved jeg, den kommer, for den har jeg sagt ja til. Så det sidste, jeg sådan lige har tænkt, at jeg vil snakke lidt om her på falderæbet, det er, at jeg har været en lille tur i Sverige her i vinterferien sammen med min mand og en kammerat. Og vi var blandt andet i Lund, og i Lund, der er der en dejlig, dejlig, dejlig garnforretning, der hedder Tante Hulda. Og Tante Hulda, hun forhandler nogle fine kvaliteter, man ikke sådan lige kan få så mange andre steder, som jeg i hvert fald ikke er faldet for i nogle af de lokale garnforretninger, jeg har besøgt her i Danmark. Jeg ved, det kan få, så jeg ved også, at jeg kan få det her i Danmark online. Men nu var jeg jo lige forbi hos Tante Hulda, og der købte jeg så de her to fede fra West Yorkshire Spinners. Det er Falklands uld. 80% falklandsuld og 20% mulberry silke. Exquisite hedder det. Og jeg har valgt at købe i lace 800 meter på 100 gram. Og jeg valgte den ufarvede, fordi at jeg netop tænkte, hvis jeg nu skal have den til at passe til et bestemt projekt, så kan jeg jo principielt farve den selv, hvis ikke jeg skal bruge den i den hvide. Og det kan faktisk godt være, at jeg kommer til at bruge den i den hvide eller den ufarvede. Det er jeg ikke helt besluttet endnu, men foreløbig så, jeg har et projekt i tankerne, det fortæller jeg om på et senere tidspunkt, men foreløbig så kommer de lige til at ligge i min samling og lære lidt. Og så apropos det der med garnsamlinger og garnlager og hvad man nu kalder det. For mig, der er det at strikke jo en stor hobby. Og det er det at samle garn faktisk også. Jeg lagrer ikke garn. Jeg har en garnsamling. Og for mig er der stor forskel, fordi jeg behøver ikke at skal bruge det, jeg har på lager, før jeg køber noget nyt. Jeg får ikke dårlig samvittighed over at købe nyt garn, fordi at jeg i forvejen har en masse, der ligger på lager. Fordi jeg tilføjer bare noget til min samling. Jeg kan godt lide at have en garnsamling. Og så er det jo dejligt indimellem, når jeg så opdager, at der er noget i min samling, som jeg kan bruge til nogle af de projekter, jeg gerne vil lave. Og de fleste af de ting, jeg køber hjem, køber jeg også med et projekt for øje. Men nogle gange, så køber jeg også bare fordi. Og de her er købt bare fordi. Så de kommer i samlingen. Selvom jeg har projekter, jeg tænker, jeg måske skal bruge dem til, så er det ikke sikkert, det er sådan, det bliver. Udover dem her. Så fandt jeg også de her til min samling. Og skal jeg lige se, om jeg kan vende etiketten, eller ikke etiketten, banderolen rigtigt. Saona fra Wool Dreamers. Wool Dreamers, det er et familieejet firma i Spanien. De har deres egen spinneri, og det her garn er, der kender man oprindelsen fra, lige fra får til spinderi, han har sagt, altså hele vejen. Og de garanterer fair behandling hele vejen rundt. Det er et helt meget, meget lille familiefirma, og de producerer ikke ret meget, men de producerer dog noget, og nok til også at sælge af det. Den her kvalitet, det er 50% uld
og 50% bomuld. Og den fås ikke i ret mange farver. Der var den grønne her, jeg tror den fås i 7 farver eller sådan noget. Der var en grå, der var en blå, og der var en beige, og så var der den grønne. Jeg tror hun havde en ufarvet også, og så tror jeg der var en farve mere, som hun ikke havde hjemme. Men den her, den er jeg spændt på. Den er rigtig, rigtig fin til en eller anden sommertop. Jeg har ikke et bestemt projekt i tankerne, men 4 nøgler, det skulle række til at kunne lave en sommertop. Der er en ret lang løbelængde på det. Hvad var nu det var? 220 meter på 50 gram, så den, ja, der skal nok kunne blive en fin sommerting ud af det, tænker jeg. Så det var lige lidt indkøb. Udover det garn her, så var vi også i Malmø. Vi startede i Malmø, og så kørte vi til Lund, og så kørte vi til Helsingborg. Og på min tur rundt i Malmø, der faldt jeg over det her lille får. Det kunne jeg simpelthen ikke stå for. Et lille filtet får med en strikket bluse. Det viser sig så, efter jeg er kommet hjem, har jeg været lige en lille smule nysgerrig på det. Og det er faktisk et dansk firma, der får dem produceret i Nepal. De hedder. Hvor lagde jeg nu det tag hen? Sif. Og det er væk. Nå, jeg tror nok, at jeg lige slog dem op. Gry og Sif. De hedder Gry og Sif. Og det er faktisk sådan, at denne her, det er en del af en påskekollektion, de har lavet. Jeg synes bare, den var så sød. Jeg tænkte, et lille får, et lille filtet får med en strikketrøje, den skal der hjem og stå hjemme på min lille strikkehylde her. Eller min hylde. Hvor er hun ned? Men det, der er fascinerende ved Gry og Sif, det er faktisk, at det er 100% fair trade. De har sådan 10 overordnede værdier, som de har lagt ind i deres forretningskoncept. Og det er blandt andet at skabe mulighed for økonomisk dårligt stillede producenter. Det er, at deres forretning skal være transparent og vise ansvarlighed. De skal handle på fair betingelser og betale en fair pris. Sikre, at børnearbejde ikke finder sted. Forpligter sig til ikke at diskriminere eller forskelsbehandle, arbejde for at sikre gode arbejdsbetingelser, sikre udvikling og dygtiggørelse af leverandører, promovere fair trade budskabet og vise respekt over for miljøet i produktionen. Og det synes jeg jo er helt fantastisk. Altså det er jo nogle gode værdier at have, nogle vældig fine værdier at have. Og det er faktisk et firma, der er blevet grundlagt i 2009. Jeg har aldrig hørt om dem før, men jeg kan godt se, når jeg kigger ind på deres hjemmeside, at de har mange sådan nogle filtede ting, filtede blomster og bordskund og en masse filtede ting, også noget til børneværelset og sådan noget. Små filtede skåle. Jeg har aldrig stødt på det før. Måske kender du det. Det kan godt være, at du kender det og ved, hvad det er for noget. Jeg synes, det var spændende, og jeg synes, det var lidt interessant at læse om, faktisk. Og så synes jeg bare, mit lille påskelam, det bliver ikke kun til påske, det kommer til at stå frem. Det får simpelthen lov til at stå frem herinde på min lille, på min hylde. Så jeg kan få den til at stå igen. Sådan. Så kan det vist godt gå. Men Gry og Sif, hvis du skulle være interesseret og nysgerrig, så prøv at gå ind og læse lidt om dem. De har rigtig nogle fine ting. Og små kaniner også og sådan noget. Men jeg synes jo bare, at det der lille får der, det taler rigtig godt ind i, at jeg holder af uld og garn og strik. Så hun er flyttet ind hos mig med sin lille vintergæk. Ja. Yeah. Jeg kigger mig lige lidt omkring. Jeg aner ikke, hvor længe jeg har talt i dag. Jeg synes, jeg har en fornemmelse af, at det sådan er rimelig lang tid, faktisk.
Så jeg tænker egentlig, at jeg vil slutte for nu. Men skriv lige til mig, hvad du synes i forhold til den der fade, der jeg skal bruge i min Jericho skrosesvætter. Det kunne være rigtig dejligt at få lidt input. Og ja, ellers så vil jeg bare ønske dig en rigtig, rigtig dejlig dag. Og ja, vi ses snart igen. Måske. Jeg håber, du har hygget dig. Det har jeg i hvert fald. Så tak for nu. Hej.